Vil du gerne sælge flere biler nemt, hurtigt og målbart? Så se med her. Bilhandel tilbyder et gennemsigtigt produkt, hvor du kun betaler for de henvendelser, vi sender din retning. Så hvis markedet falder, og du får færre kundehenvendelser, så vil din regning også blive mindre. Så hvordan kan vi levere et gennemsigtigt produkt? Vi har lavet et dashboard, hvor du kan følge med, så du nemt kan vurdere effekten af dit abonnement. Her kan du blandt andet se de henvendelser, du har fået, og nemt få et overblik. Vi spørger vores kunder om deres oplevelse, når de har henvendt sig gennem bilhandel. Den viden deler vi også med jer i dashboardet. Med et abonnement hos Bilhandel, så vil dine biler indgå i vores massive markedsføring, hvor vi blandt andet henter kunder fra Facebook, Google og TechBil. Så hvad får du egentlig? Du får eksklusive annoncer uden forstyrrende bannerreklamer, og det betaler du ikke ekstra for. Mange kunder vil se dine biler på både Bilhandel, TechBil og på Facebook, men du betaler først, når kunderne henvender sig direkte til dig. Du får fuld gennemsigtighed med adgang til vores dashboard og et månedligt overblik på mail. Så vil du have muligheden for mere og hurtigere salg og kun betale for den værdi, vi reelt leverer til dig, eller er du bare nysgerrig på at høre mere, så kontakt os på 93 10 20 50